Jamen, Fru Enighed er nok Aalborgs største turistattraktion, men byen forsøger sig også med andre alternativer. It was extraordinary, and accompanied by the explanations by the director, it was an awesome experience because we got to understand what the music is all about. For os var det en stor kunstnerisk udfordring at skulle gå sammen på platform 4, fordi de to forskellige kulturer, de to forskellige måder at gribe sin kunstform an på. I Parken Karolinelund må der males graffiti ganske lovligt. Men er det særlig street? Jeg er 27 år gammel og bliver 28 snart, og jeg har ikke dårligt hvidhår, det jeg laver. Og jeg vil ikke anbefale andre at gøre det, men jeg vil heller ikke sige, at de ikke skal gøre det. Og jeg har stor respekt for dem, der gør det derinde. Og de selv samme mennesker maler også nede på togene. Tusindfod er nok en af Aalborgs mest alternative steder. I næste års kommunalbudget er der afsat 565.000 kroner til stedet, hvor der køres med veganerkøkken og økopilsen. Det er lidt mere mangfoldigt og sådan noget. Der er flere, plads til flere typer og bedre mulighed for at udtrykke sig. Der bliver tit stillet den her stereotyp op, at Tusindfod er bare sådan et alternativ til helt kriminelle miljø. Vi har også haft konservative politikere og sådan noget, for at vise, at vi ikke er så fremmede, som folk tror. Så selvom vi kan gå hjem fra Enighed og få shots, har Aalborg også meget andet at byde på. Byen er en god ramme for kulturen, fortæller Claus René Pedersen fra Kulturforvaltningen ved Aalborg Kommune.